Jeg hedder Adam, og jeg vil gerne give jer et overblik over, hvad fysik B som valgfag er for en størrelse. Så som I nok ved, så er fysik et ret unikt fag, i og med at det beskæftiger sig fra det allermindste, de mindste byggeblokke inde i atomkernerne, og op til det allerstørste, hele universet, dets fødsel og dets udvikling til al evighed og alt, hvad der er inde imellem. Vi har nogle specielle emner, som der er særligt fokus på i fysik B, vores kernestof. Det er blandt andet energi, blandt andet hvor meget energi der skal til for at fordampe og smelte ting, men også energi, der for eksempel er involveret i at løfte noget op over jordens overflade og andre energiformer. Et emne, som er helt nyt i forhold til fysik C, det er ellæren, hvor I vil skulle lære at bygge elektriske kredsløb, analysere og udregne, hvor meget energi, der bliver brugt forskellige steder i det, men også faktisk lære at forstå og eventuelt bygge jeres egen elektriske sensor. Det kunne for eksempel være en lyssensor, ligesom den, der bliver brugt i det der alarmsystem med alle laserstrålerne, så man kan detektere, hvornår der er en indbrudstyv, der bryder laserstrålen. Det kan også være, at der vil være mulighed for at arbejde mere med ellæren og arbejde med robotter, for eksempel Mindstorms robotter. Et emne, som I genkender fra fysik C, det er bølger, hvor vi jo særligt har fokus på lys og lydbølger, fordi at det er jo dem, vi kan se og høre, men også bølger som et mere generelt fænomen. Så en smule repetition og lidt mere kød på, end I har fra fysik C. Et andet vigtigt emne, det er stråling og kerneprocesser, hvor man måske først, når man hører ordene stråling og kerne, så tænker man på atomkraft, og måske endda på atomkraft som en negativ ting. Så der skal vi ind og forstå energiprocesserne, der sker i fission, som er det et klassisk atomkraftværk bruger, men også fusion, som er det, der sker i solen og i de fusionskraftværker, man er ved at udvikle. Men stråling er jo mange andre ting. Det er det, der gør, at man bliver solbrændt på stranden. Og det er også det, lægen bruger, når der skal tages et røntgenfotografi af en brækket arm. Og det er det, man bruger, hvis man for eksempel skal have strålebehandling på et hospital, hvis man har været så uheldig at få kræft. Så stråling er mange ting. Kvantemekanik kender I ganske kort fra fysik C med Bohrs atommodel og atomlinjespektrene. Men der skal jo også lidt flere detaljer på her på fysik B. Og de flotte billeder der i midten, det er faktisk atomorbitaler. Det er en mere realistisk fremstilling af, hvordan elektronerne de rent faktisk bevæger sig omkring kernen. Tryk og opdrift er endnu et kernepensumsemne. Så tryk, det er det, der gør, at en dykker skal passe på med, hvor hurtigt hun stiger op igen, efter at have dykket dybt ned, for at undgå dykkersyge. Det er også det, der sætter grænsen for, hvor dybt en ubåd kan sejle ned. Og det er det, der gør, at man får trykken for ørerne, når man er ude at flyve. Opdrift kan man bruge til at forstå, hvorfor varmluftsballoner de stiger til værs, og hvordan et kæmpestort containerskib lavet af jern faktisk kan flyde. Vi skal også komme ind på Newtons love og bruge dem til at regne på bevægelser. Og det er blandt andet Newtons love, man kan bruge til at forudsige, at en bowlingkugle og en fjer, at de falder faktisk lige hurtigt i et lufttomt rum. Men vi kan også bruge kraftlovene generelt, simpelthen til at forudsige, hvordan ting bevæger sig, hvis vi kender kraften. For eksempel hvis man smækker sømmet i bund på sin spritnye Tesla Roadster. Den kan vi nok ikke levere desværre i fysiksamlingen. Udover kernepensum,
så er der et supplerende stof, som udgør 20% af undervisningstiden. Det er et krav, at man skal komme ind på bæredygtig udvikling. Det vil være unaturligt andet midt i en klimakrise. Men derudover så har I meget stor frihed til at tone, hvilket emne I synes er mest interessant. Så det kunne være hospitalsfysik, det kunne være astronomi og kosmologi, det kunne være, at I blev helt bit af elektriske kredsløb og gerne ville arbejde med Arduino, eller det kunne være, at I gerne ville lære om relativitetsteori eller noget helt andet. Så det var hvad fysik B indeholder. Og så lige afsluttende lidt kort om, hvad er så forskellen på, hvordan det er at arbejde i fysik C og i fysik B. Så sat på spidsen, så er fysik C, det er ren almendannelse, så det giver jer viden om fysik. Så nu ved I noget om fysik, I ved noget om, hvad fysikere har fundet ud af, og også lidt om, hvordan de gjorde. I fysik B, der skal I lære at finde ud af ting ved hjælp af fysik. Så I skal kunne gøre fysik. Og med det menes der, at I skal trænes op til at blive mere selvstændige, når I laver eksperimenter. I skal i højere grad selv designe jeres forsøg. Og I skal også gå dybere ned i arbejdet med de matematiske modeller, de formler og ligninger, som fysisk viden ofte er formuleret som. Det betyder ikke, at matematik A er et krav. Man kan sagtens have fysik B kun med matematik på B-niveau, men matematikken fylder mere, end det gjorde på C-niveauet. Og de her modeller, dem skal vi ikke kun lave udregninger på, men vi skal også bruge dem til at opstille hypoteser for, hvad der vil ske i forskellige situationer, og dermed forudsige, hvordan naturen fører sig. Jeg skrev også, at fysik B er studieforberedende, og det er det simpelthen, fordi at der er flere videregående studier, som kræver fysik på B-niveau. Så adgangskortet er sådan en lille handy værktøj, hvor I kan krydse jeres fag af, og så kan I se, hvilke studier har I så adgang til med de fag. Og der kan I så prøve med og uden fysik på B-niveau. Men lige umiddelbart, så kan man sige, at der er mange naturvidenskabelige studier, der kræver det, inklusive idræt. Der er selvfølgelig også en hel del ingeniørstudier, der kræver fysik på B-niveau, og så kræver medicin også fysik på B-niveau. Så der er mange, som ender faktisk med at skulle supplere fysik på B-niveau op i en sommerferie, fordi de finder ud af, at de ønskede sig et studie, som kræver det. Så jeg vil da klart anbefale, at hvis man allerede nu ved, at det er et af de studier, man vil tage, så tager man fysik B hen over et helt år. Det er væsentligt mere behageligt, og det gør, at stoffet ender med at sidde bedre fast. Hvis I har nogle spørgsmål til fysik på B-niveau, så er I meget, meget velkommen til at kontakte mig. Jeg hedder som sagt Adam Etches. I kan skrive herinde i kanalen, eller I kan sende mig en chatbesked på Teams. Held og lykke med at finde et valgfag.